Hej, jeg hedder Morten Modin, og jeg er billedkunstner. Og de næste 2 år skal jeg have værksted her i Klydebo i Brøndby Strand. Her skal jeg dels lave en række workshops med jer beboere, og dels lave en række større værker, som skal stå i området. Og jeg glæder mig i det hele taget til at møde jer beboere og høre om jeres historie og jeres liv her i området. De historier, minder eller tanker, I har fra området, dem glæder jeg mig til, at vi sammen kan omdanne til kunstværker. I mine workshops vil jeg gerne tage deltagerne gennem en række processer, hvor vi først arbejder meget håndgribeligt, f.eks. med ler. Det gør vi faktisk ud fra nogle forskellige temaer. Det kunne være barndomsminder, familieliv, identitet eller noget helt andet. Det vil ofte være temaer, som vi sammen finder frem til. Vi vil også tage på vandringer i byrummet, hvor vi lader os inspirere af bygninger, naturen eller andre elementer i området. Når vi har udformet en skulptur i det analoge leret, går vi videre til den digitale proces. Det gør vi ved at bruge min 3D-scanner, som gør, at vi nu kan arbejde med skulpturen i digital form. Alt afhængig af, hvor interesseret jeg er i det digitale, kan vi dykke dybere ned i den proces. Jeg har 3 mega vilde 3D-printere, som vi skal bruge i den sidste fase. Og vi vil selvfølgelig altid printe i bæredygtig plast. Og når vi har haft en workshop, så vil vi afslutte det med en finansiering for familie, venner og øvrige interesserede. Det er vigtigt, at vi fejrer den proces og læring, vi har været igennem. Og så vil jeg jo bare sige, at hvis man ser, at jeg er her på værkstedet, så skal man endelig komme forbi, få en kop kaffe og en snak. Så vil jeg meget gerne høre fra jer. Så kig forbi!